Velkommen til Mediano Boot Room. I den her udsendelse skal vi tale om kampen på Brøndby Stadion mellem Brøndby og AGF. En kamp, hvor Brøndby har en lille matchbold i forhold til AGF. Ja, for efter den her runde i Superligaen, så starter mesterskabsspillet, hvor Brøndby og AGF skal være med. Så er det jo en lille forsmag på det, fordi det her det vil være den første af tre indbyrdes kampe i de sidste 11 runder mellem Brøndby og AGF. Som altid, når vi snakker Superliga her på Mediano, så er det i samarbejde med Arbejdernes Landsbank. Og hvis du har lyst til at høre mere her fra Mediano Boot Room, så vil det hjælpe os rigtig meget at abonnere og like, fordi så bliver vi rigtig glade, og så kan man følge med længere frem. Sidste gang de to hold mødtes på Brøndby Stadion, det var jo sidste år i mesterskabsspillet i måske en af de mest låste og kedelige Superliga-kampe, der har været i rigtig, rigtig lang tid. En kamp, hvor sådan begge hold var meget opmærksomme på de andre styrker, og det gjorde det svære, at de udlignede lidt hinandens styrker, tog hinandens styrker væk, og derfor så blev det en låst affære, som også er 0-0. Ja, det kan det jo også godt blive den her gang, men der er jo nogle valg, AGF skal tage, eller David Nielsen skal tage, men der er jo nogle karantæner, der har gjort, at de har taget dem fra. Patrick Olsen, der har spillet nede på Nikolaj Poulsens plads, han har karantæne. Nikolaj Poulsen kommer ind, og Sebastian Hausner skal have en ny marker, fordi at Jesper Juhl skal have karantæne. Og det kan jo godt være, i og med, at det bliver Bubba Castanet, der kommer ind, at kæden kan blive skubbet lidt mere op. Og det er jo sådan noget, som de her to fra Brøndby nok rigtig gerne vil have. Ja, fordi jeg synes også, altså Brøndby har rykket sig rigtig meget i forhold til det, de mødtes i mesterskabsspillet sidste år på Brøndby Stadion, hvor Brøndby jo, det var rigtig meget på omstillinger, det er de stadigvæk dygtige til, men de er i højere grad blevet et hold, som også godt kan skabe chancer i det etablerede spil. Og der bliver det jo spændende at se, hvis vi starter med Brøndbys muligheder i den her kamp, så er det jo klart, Ure laver hattrick i Odense, ser rigtig, rigtig god ud. Lindstrøm og hans samarbejde, det bliver spændende at se netop over for den her defensive duo, du taler om, Hebo, som jo også er noget af det, jeg vil sige, AGF jo måske på længere bane kommer til at kunne profitere rigtig meget af, men også på den korte bane, fordi det er altså et makkerpar, der er i hvert fald er blandt de bedste i Superligaen. Og det glæder mig til at se, hvordan Ure især kommer til at løse det, for vi så, han havde et lidt svær kamp i Herning mod Midtjylland, hvor han også stod op over for en stærk stopperdue, men han kom til chance i den kamp alligevel, og det bliver spændende, at man kan udnytte det der kamp. Ja, for efter nogle kampe, hvor Brøndbys fokus har været heroppe med Hedlund, Ure og Lindstrøm, så synes jeg især kampen med OB, at man lagde mærke til de her tre hernede, og udspillet for Brøndby, ja, fra de her tre bæreste var rigtig godt sammen med Frendrup og Radosevic. Du har en dag i dag sat Radosevic lidt ned sammen med Frendrup, så Jesper Lindstrøm ligger her. Og der bliver det jo mega interessant at se, hvordan AGF vil dem op for det. Fordi man kan vælge Patrick Mogensen op på Maxø, men det interessante bliver, hvad Gif Links og Thorsteinsson gør, om de kommer helt op og hjælper på de her to, eller om de skal tage sig dem her. Fordi der er vel ikke nogen løbere i Bror Blume og en Albert Grønbæk, som også kan komme helt op. Og den måde AGF vælger på, det gør jo hvilke, det er jo det, der åbner op for, hvilket rum Brøndby tager, og der kommer nøgledøren for mig at se Jesper Lindstrøm over for Nikolaj Poulsen. Ja, lige præcis, fordi det er jo interessant med AGF, for vi har set AGF i den her sæson og generelt under David Nielsen være dygtige til at forsvare sig lavt, men jo også gå på pres. Vi så i kampen i Herning, der talte vi om, de kommer til at stille sig langt tilbage fra start. Der valgte de at overraske os, og måske også Midtjylland, ved at gå meget højt i banen. Og hvis de vælger at gøre det mod Brøndby, så skal de i hvert fald være opmærksom på, at så vil Brøndby jo ikke være for fine til at udnytte det bagrum, der kommer til at være. Så kan det godt være, at du har en Bubba Castanet, og du har en Hausner, som er hurtig. Men problemet er bare, at Brøndby har nogen, der er tilsvarende hurtigere, især i form af Hedlund og Ure selvfølgelig, der kan løbe dybt. Og så kommer det her rum omkring Lindstrøm. Og der synes jeg også, der bliver en interessant duel, fordi Nikolaj Poulsen, han får rigeligt at se til med at skal holde styr på Lindstrøm. Så der er virkelig nogle fede dueller, fordi der er et godt match, de spiller over for hinanden i den kamp her. Jeg synes, det der er interessant ved AGF's bagkæde, det er jo, at det som de to her er stærkeste, det er også det, der passer bedst til Brøndbys to gode angriber. Ikke dermed sagt, at Hausner og Sarne ikke med deres to bakke skal stå langt ned og dæk, men det er de bedste, det er at komme højt op, komme op i duellerne og slå til, men det skaber også et stort bagrum. Og der har vi jo bare set, ikke kun for de her to, men også for Jesper Lindstrøm, at det er der, hvor Brøndby virkelig excellerer. Så hvis AGF spiller sig lige ind i Brøndbys styrke, kan de godt komme i problemer, og det er jo interessant at se, om de så vælger fra starten og starte lidt længere tilbage, og så af og til komme op i det her pres, som du viste før. Ja, fordi det var jo det, vi så sidste gang på Brøndby Stadion. Der var det jo, at AGF holdt og sagde, jamen, vi efterlader ikke noget bagrum, vi stiller os ned, og så er det op til Brøndby at skabe kamp. Og det er lidt spændt på faktisk, fordi lige nu er der 7 point imellem dem, så AGF udgør på Brøndby Stadion, det er jo okay for AGF, men i bund og grund i forhold til, hvis de skal hente Brøndby, så handler det om, at de skal op og angribe kampen. Men det vil jo så gøre, at de efterlader det her bagrum, så virkelig interessant valg, hvad David Nielsen kommer til at gøre. Hvis vi kigger lidt på Brøndbys muligheder, og selvfølgelig også, hvad AGF kommer til at gøre i forhold til at lukke ned for Brøndbys muligheder, så har vi set et Brøndby-hold, som jo gerne vil spille direkte, gerne vil søge bagrum, men også som er rigtig gode i deres opbygning i spil, når de får tid til det. Og derfor bliver det jo interessant at se, om AGF tør vælge modellen for Herning og gå meget højt i presset, fordi hvis de gør det, så skal de virkelig bruge mange spillere. Brøndby har en bagkæde hernede med Maxø i midten og Jung til venstre. To rigtig gode på bolden, og så om det er Rosted eller Hermansson, der spiller herover, det er stadigvæk fine spillere, der godt kan føre bolden frem. Men det er klart, det er herover, man gerne vil lukke ned. Det så vi også FC København gøre med stor succes. Men der er så tre spillere her. Der er to wingbacks, som både kan gå langt ned og selvfølgelig tage lidt højere placering i banen. Og så
Nogle gange er det 1-6'er og 2-8'er, og andre gange er det nærmest 2-6'er, man ligger med her. Det vil sige, at Brøndby har altså hernede 3 spillere og nærmest sådan 4 spillere på linje her. Det vil sige, at der er 7 spillere. Det betyder, at hvis AGF skal presse dem, så skal de faktisk tilsvarende ofre 7 spillere. Og det er de færreste hold, og vi skal selvfølgelig også huske, at Marvin Schwebe, han kan også godt spille med fødderne, selvom der måske er nogle Brøndby-fans, der nogle gange er uenige, så kan han godt spille med fødderne. Det betyder, at AGF skal træffe nogle valg, fordi hvis de vælger at gå op og presse på stopperne med de to kantspillere, Patrick Mortensen ligger inde centralt, så skal de to 8'ere ture gå med op, og det betyder jo, kan man hurtigt se, at det efterlader rigtig, rigtig stort rum her til at spille i for Brøndby, og det betyder, at AGF's backs kommer til at være lidt arbejdsløse i virkeligheden, fordi hvis de tør gå helt op på Brøndbys wingbacks her, så bliver der masser af rum for uger og hit og løbe i. Så jeg er godt nok spændt på at se, om AGF tør vælge den her model. Det tror jeg ikke, de kan gøre i 90 minutter, men det kan godt være i perioder af kampen, og måske i starten af kampen, for at stresse Brøndby, tvinge dem til at spille langt, fordi kommer det til hovedstødsdueller hernede, jamen så er det klart, så vinder AGF 10 ud af 10. Men det øjeblik, der er en enkelt Brøndby-spiller, der lykkes med at komme fri af sin direkte modstander, så tror jeg, at Brøndby kommer til at score mål på AGF, så virkelig spændende, hvad David gør. Ja, for der er ikke nogen tvivl om, at en nøglespiller for AGF, det er Patrick Mortensen. Men han er første presspiller, men han er ikke altid den vigtigste i presset. Når AGF møder hold, der spiller en firebackkæde, der er det ofte Patrick Mortensen, ja, der er her. Nu fjerner vi lige den ene fra Brøndby. Så er det ofte Bror Blume, Grønbæk eller Patrick Olsen, der kommer herop. Men Brøndby fjerner jo som udgangspunkt ikke ham her. Så Patrick Mortensen, hvis han skal bruge kræfter på at jagte alle tre, så vil han jo ikke have kræfter til at gøre alt offensivt. Så jeg tror, at det vil være forskellige løb af kampen, om man vil tage Gif Links eller Thorsteinsson op, som du viste før, eller man skal tage de her op. Jeg tror bare, at hvis AGF vælger at rykke Grønbæk eller Bror Blume op, så tror jeg, at Brøndby vil lave det her trick med at lave en ekstra midtbanemand. Jesper Lindstrøm vil rykke lidt herover. Morten Frandrup vil rykke lidt herop. Det kunne også være Lasse Wien i anden halvleg. Man vil beholde Radosevic her, og så simpelthen bare rykke Anthony Jung herop. Vi så det ikke så meget med OB i sidste kamp, fordi OB overgav sig lidt i anden halvleg, fordi Brøndby var så stærke. Men det vil jo så åbne op for, hvad AGF så igen gør, og det er jo det, fodbold handler om. Tag valget ud for, hvad det andet hold gør i forhold til muligheder. Og der tror jeg, at mange af nøgleduellerne vil ligge her, fordi det kommer i sidste ende herud til Kasper Høj og Dix Bungsgaard i forhold til, hvad Peter Bjur og Kevin Mensa gør, fordi de her spillere kommer til at tage valget, om det skal være overtal eller undertal. Så Patrick Mortensen bliver værd at holde øje med, ikke kun i boksen, det er Brøndby nødt til for ellers scorer, men også hvordan de hjælper ham i presspillet AGF. Og vi så så sent som i onsdagens Champions League-kamp en tilsvarende problematik, hvor vi havde et Chelsea-hold, der bygger op på samme måde som Brøndby, med 3 stopper, 2 defensive midtbanespillere og så 2 wingbacks. Og der valgte Simeone og Atletico den model jo, at de gik op, netop som vi lige skitserede før, med de to kanter, gik op på de to yderstopper for Chelsea. I det her tilfælde vil det så betyde, at hvis de vælger at gøre det, så er vi tilbage ved den her nøgleduel, du også talte om. Hvad kommer der til at ske ud på siden? Og der kan man jo vælge som træner at sige, at vi sørger for at holde firkæden intakt, det vil sige, vi lader baksene blive tilbage, sådan så vi ikke efterlader noget rum, som de to angriber kan løbe ud i for Brøndby. Men det betyder så, at Brøndby hele tiden vil have 2 spillere, der nærmest har helle i deres spil med bolden, og det er de 2 wingbacks. Og med den form, de i øjeblikket, Brøndbys wingbacks, der tror jeg ikke, man skal lade dem være fri. Så virkelig interessant, hvad der kommer til at ske i den duel her også. Nikolaj Poulsen er endnu en gang tilbage fra karantæne for AGF, men i sidste kamp, hvor han var i karantæne, betød det, at man havde rykket Patrick Olsen ned på den her plads mod Randers. Det gjorde jo, at Patrick Olsen er en lidt mere visionær spiller, har lidt flere bolde op i midten, men det er jo nemt valg for David Nielsen, fordi Patrick Olsen er i karantæne, så det bliver jo nemt nok bare at bytte 1-1. Fordelen ved, at det bliver i den her kamp, det er jo, at hvis Patrick Olsen havde spillet, så ville han ikke have lige så meget øje på Jesper Lindstrøm. Så der vil komme den her nøgle. Nu har vi jo sat Brøndby op med 2 centrale, og så Lindstrøm foran, så der har lavet lidt om i det. Og der vil vi se, når Lindstrøm løber herud og herud, at i den her kamp, modsætning til, når AGF spiller på hjemmebane mod Randers, så vil det vigtigste for Nikolaj Poulsen være, hvad han gør uden bolden, hvor når det er Patrick Olsen, ikke Mortensen, det vil være ikke så godt, hvis han kommer der. Han kunne nok også græde meget godt igennem. Men hvis det er Patrick Olsen, vil det være et fokus på bolden. Og det kommer jo så til, at der er nogle andre, der skal sætte det her op på siden. For det vil Patrick Olsen normalt gøre med diagonaler hertil og hertil. Nikolaj Poulsen tror jeg kommer til at have sit at se til på en positiv måde i forhold til Jesper Lindstrøm. Så det kunne godt være Bubba Kassané og Sebastian Havs, der skal ligge trykket for at få bolden ud på højre dæk, der så kan starte samarbejdet med de to kanter. Ja, for det er jo netop noget af det, som Brøndby bliver nødt til at forholde sig til, for der vil AGF jo have kigget på, hvor kan vi skabe muligheder. Generelt er AGF rigtig, rigtig dygtig til det her kant-bak-samarbejde, hvor de ofte får skabt overtal på modstanderne ved at få nogle spilvendinger på. Så kan der komme de her situationer, hvor bolden kan gå ud på en kantspiller, og så kommer der den her nærmest en trademark-run, der kommer for især Kasper Højer, men også Kevin Dix er god til det, hvor man så skaber en 2-1-situation. Det der så er, når AGF møder et hold, der spiller med wingbacks, det vil være, at Brøndby bliver nødt til at tage et valg her. Fordi hvis Brøndby vælger at presse i deres sådan mere normale, vi kan kalde den 5-3-2-formation, når de presser,
så er der rigtig, rigtig meget rum på begge sider af de to angriber og de tre centrale midtbanespillere. Der har vi set Brøndby vælge den model flere gange, at de så ændrer lidt på deres forreste pres og faktisk presser med tre spillere i stedet for to. Det betyder, at Ure og Hedlund, de ligger sig en lille smule bredere. Man har typisk Jesper Lindstrøm, der går op i midten, så det er faktisk i stedet for at være en 5-3-2-formation, så bliver en 5-4-1-formation eller en 3-4-3 i sådan lidt mere positiv forstand, man presser i. Det betyder, at man i virkeligheden giver mere hjælp til de to wingbacks. Det betyder altså, at når AGF de gerne vil skabe de overtalssituationer, så i stedet for at få en 2-mod-1-situation, så får man en 2-mod-2-situation ude på siden. Det betyder så også, at Brøndby kommer til at miste noget, nemlig de offensive omstillinger, fordi vi så vil få Ure og Hedlund til at være længere væk fra AGF's mål. Umiddelbart en bagdel for Brøndby, men det, der ofte kan ske, det er, at når de her spillere kommer langt ned i banen, så sker der automatisk det, at modstanderne de presser også en lille smule højere op, og det betyder, at der bliver endnu mere bagrum at løbe i. Så det er godt nok spændende at se, hvordan de to Brøndby-angriber kommer til at gøre i presset. Ja, jeg tror, de er tvunget til at gøre det, Brøndby, for hvis jeg lige rykker bolden herover til Kasper Højer, så er det jo klart, hvis Ure er herinde, så vil der være en helt åben kanal til Kasper Højer her. Han er den venstre bakke i Superligaen sammen med Nicolaj Bøjlesen, der bedst sætter den her bold ind i fødderne på sine angriber. Og hvis han får plads til det, så vil der vente et endnu større arbejde til Frandrup Radosovic, fordi de så skal følge med løbende med Grønbæk og Bror Blume, der kommer op til Patrick Mortensen. Så det er simpelthen nødtvunget, at de på øvrigt kamp er nødt til at gøre det her. Og så er vi jo tilbage til en rolle, som Timo Pukki og Kamil Wilczek havde i sin tid under Sovnikker. Og det er jo det her med fodbold kører i cirkler, så man vil kunne se nogle tidspunkter, hvor Brøndby gør det. Og så er vi nødt til, at der er en målmand, der kommer til at have en vigtig rolle. For hvis AGF er nødt til at skubbe frem, og det er de jo, for ellers kommer de aldrig op og score, så vil vi se en Kamil Grabater, der skal herud og være næste forsvarsspiller. Sidste, men langt fremme. Og det tror jeg godt kan være farligt i forhold til de her løb endnu en gang for Brøndbys angriber. Så altså i hvert fald to ting, der bliver rigtig interessant at holde øje med i den her kamp. Hvordan de to hold kommer til at lægge deres pres, og så hvordan modstanderen kommer til at spille ud af det pres. Det bliver det, der bliver interessant at holde øje med. Ja, så har vi jo nøgledøllen af den store i forhold til Nicolaj Poulsen over for Jesper Lindstrøm. Og en ting, vi ikke helt har berørt nu, for det behøver ikke være så meget taktisk, men det er jo de to anfører over for hinanden. Patrick Mortensen, en af de bedste angriber i Superligaen. Andreas Maxø, en af de klart bedste midterforsvarer i Superligaen nu. Den er man nødt til også at holde øje med. Ja, også fordi jeg tror, at vi kommer til at se en Patrick Mortensen, der faktisk tør opsøge de dueller, hvor vi har set i mange kampe, når angriberne spiller over for Maxø, så prøver de at komme væk fra Maxø. Det tror jeg ikke, Patrick Mortensen gør. Han tør godt tage de dueller. Det her, det var vores bud på en optakt til storkampen på Brøndby Stadion mellem Brøndby og AGF. På mandag, der mødes vi igen og taler om, hvordan kampen har forløbet. Og når vi snakker Superliga her på Mediano, så er det som altid i samarbejde med Arbejdernes Landsbank.